Det er 14 dage siden, vi har været her sidst, men nu er Bundesliga-studiet tilbage. Nu kunne vi ikke udsætte det længere. En lille pause grundet her kollegas rejseaktivitet. Ja, jeg har været i... Eine Schande. Jeg har været i Middelhavet. Det lyder vældig sikkert. Det var det bare ikke. Nej, det var det overhovedet ikke. Jeg har været i Bruxelles, jeg har været på Malta. Jeg har kunne hjælpe også været i Istanbul. Jeg tog en omvej hjem. Men så du fodbold? Nej, det gjorde du ikke. Jeg var til gengæld i Hamburg og se lokalopgøret mod St. Pauli. Har du ikke læst beretningen derfra eller set den lille video? Find den på YouTube. Eller gå på Sportsmagasinet og find artiklen. Ja, men at dømme efter den artikel, så havde jeg mindst lige så meget sjov med min flyvetur, som du havde ved dit stadionophold. Ja, men artiklen er god. Ja, okay, fint. Fair enough. Ret skal være ret. Nå, for et par runder siden, der sad vi her, og der lavede jeg spas med, at nu sejler det hele jo i Bayern München. Og jeg slog det naturligvis ind med vanlig sydtysk arrogance. Ja. Og så... Og så sejler, sejler det rent faktisk for alvor. Mm-hmm. Per, der er ballade på Sæbenerstrasse. Ja, det er der, fordi... Fire kampe i træk. Og 0, tre af dem i Bundesliga. 0-3 hjemme mod Borussia Mönchengladbach. Hvilket var et legitimt resultat engang midt i 70'erne. Ja. Men edderrøvme ikke i 2018. Nej. Overhovedet ikke. Og Bayern, komplet hamrende ineffektiv. Jeg noterede mig ned her. 10-7 i skudforsøg. 68-32 i boldbesiddelse. 0-3. Fordi de der Fohlen-elf var bare så effektive, som Bayern var ineffektive. Ja. Og Kovac kan man godt... Nu kan man have den der frygt, ikke? Oh, det kan man jo. Nu kan man have frygten. Det er klart, den sniger sig ind jo. Da vi lavede vores optagsudsendelse til sæsonen, der var du ikke i tvivl om, at han var den rette mand. Af dem, der var. Af dem, der var. Ja. Nu har jeg skal lige prøve at vise dig noget her. Mm. Det her er stillingen efter 7 runder i 2017. Det her er stillingen efter 7 runder i 2018. Dortmund, toppen af tabellen. I 17, 6 sejre, 1 uafgjort, 0 nederlag. I 18, 5 sejre, 2 uafgjorte, 0 nederlag. Leipzig sidste år 4-2-1 efter de første 7 runder. Nej, sidste år 4-1-2, i år 4-2-1. Ikke den helt store forskel. Bayern München, de havde 4-2-1 på det her tidspunkt sidste år. Og nu har de 4-1-2. Og nu har de 4-1-2. Der er ikke den helt store forskel. Nej. Den helt store kæmpe forskel er, at der rent faktisk i år er 4 andre klubber ud over Dortmund, der har gjort det bedre end Bayern. Ja. Det her, det kostede Ancelotti jobbet. Ja. Tror du, de er lige så... Jeg tror ikke, det er så hurtigt på aftrækkeren her, fordi der er Kovacs historik i klubben, og at Hønes har været ude og sige... at han vil forsvare Kovac til sidste blodstråbe. Så skal man altså være lidt varsom med, hvad... Specielt, når de siger sådan noget. Så, når de siger sådan noget, for det er som regel lige med Judas kys. Det svarer sig til at sige, at i lørdags, der blev Michael Reske, sportsdirektøren i Stuttgart, spurgt. Træneren er overhovedet ikke. Det spørgsmål stiller vi overhovedet ikke. Og dagen efter var træneren så historie. Så det der Judas kys, det har vi ligesom set før. Ja. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg bliver bekymret, når jeg ser den blodfattige og rådvillige indsats, som de havde mod Ajax Amsterdam i Champions League. Ja. Og, hvor de burde have tabt efter min mening. Hvor det kun er den her fabelagtige redning af Neuer på Schönes Rigsbak, der lige redder det ene point hjem. Og at man taber 0-3 hjemme på Allianz til Borussia Mönchengladbach. Ja, og nu siger du Neuer, at han redder dem mod Ajax. Det var ikke Neuer på gammelt niveau. Vi så ved 2 af målene i weekenden mod Gladbach. Nej. Og nu også Alaba på skadeslisten. Ja, selvfølgelig. Ja. Det er klart. Men er det ikke også bare naturligt, efter 6 titler i træk, at der kommer på et tidspunkt, hvor du bare ikke kan... Det er en arsch oprejsen. Jo, fordi hvis du sammenligner... Mange af de der spillere, som retter rundt nu, som vi alle sammen er glade for at se, Boateng, ja. Neuer, Ribéry og Robben. Ja. Mange af de der navne, det er genganger fra Champions League-finalen i 2013. Ja. Altså 5 år siden, og der kommer nogle... Ribéry har spillet i 10 år. Ja. Det bliver ikke ved, og folk bliver ikke ved med at være lige sultne. Nej, og det kan du sige dig selv, til dig selv, og prøve at bilde dig selv ind, at ja, jeg er lige sulten. Altså, der ryger et par procenter. Selvfølgelig gør der det.
Og selvfølgelig ville der komme en sæson, hvor Bayern ikke bare kunne spacere til, til endnu en titel. Det her, det kan godt være en af sæsonerne, og nu må de altså, undskyld at sige, have is i maven nede på Sebner Strasse, fordi vi kan ikke ringe til Juppe en gang til. Nej. Skal han ikke bare have tid? Jo, det skal den han. Den gode Kovac. Det skal han. Og så må ledelsen jo så acceptere, at hey, det kan godt være, at der er nogle andre, der bliver mestre i år. At vi skal bare slutte i top 4 og så spille Champions League. Så er det fint nok. Vi kan ikke vinde hver gang. Men det ligger bare så dybt i det der Bayern DNA og Bayern selvforståelse af. Vi skal helst vi skal have 3-4 titler. Hvor mange titler kan vi få? Ja, det er jo det. Hvor mange vil vi have alle sammen? Ja. Hvert år. Men vores altid vidende kolleger på det tyske medie Elf Freunde, de har jo gravet dybt og fundet ud af, at Kovac har jo allerede hele truppen på nakken. Har du set det? Ja. Og ved du, hvorfor han for eksempel har Sandro Wagner på nakken? Sandro Wagner er bare vanskelig. Hvad nu? Fordi Lewandowski er bedre. Nå, ja. Ved du, hvorfor han har Serge Gnabry på nakken? Fordi Robben og Ribéry ikke er skadet endnu. hvem er der påstår, at Brato, altså sportsdirektør Salihamidžić, han vil spillertruppen ikke have i omklædningsrummet under kampene? Nå, hvorfor? De gider ham ikke. Okay. Brato, du skal ikke, du er sportsdirektør, du skal holde dig helt væk fra omklædningsrummet. Ej, det er også lidt ærgerligt, ikke? Altså... Ja, okay. Så er der nogen, der knokler, men vi ved ikke, vi kan ikke rigtig finde ud af, om James Rodriguez er glad for at spille, eller han ikke er glad. Det ved vi heller ikke. Nej. Det kan vi ikke rigtig finde ud af. Og hans agent er sandsynligvis sur. Ja. Fordi alle agenterne er jo sure. Alle agenter er konsekvent sure. Ja. Og Sportwheel, de kører selvfølgelig i den her uge det nye nummer. Stort Bayern-tema. De elsker, når der er krise et eller andet sted. Det er klart. Det er skide sjovt. Og de siger så, at han ville have to spillere, Kovac, som han så ikke måtte få. Han ville gerne have Hoffenheims anfører og forsvarschef Kevin Vogt, og han ville gerne have nappet Ante Rebic med fra Frankfurt. Ja. Og Bayern-ledelsen havde sagt, nicht Bayern-tauglich. Altså, ikke Bayern-niveau. Skulle Rebic ikke være Bayern-niveau? Okay. Nå? Igen, det er Sportbild og Sportbilds kilder. Ja. Og det kommer til at... Indtil det her, den her landskampspause er tiltrængt for især FC Bayern. Og i mellemtiden, så kan alle journalister, der har savnet at skrive noget kritisk om Bayern, de kan så have en fest. Ja. Nå, men det var jo ikke ligefrem... Det var topniveauet af Gladbach. Det var ikke topniveauet af Bayern. Nej. Men et andet sted, hvor der var topniveau, det var de sidste 20 minutter i Dortmund. Er du åndssvag for en fodboldkamp? Hak skal der have en afslutning. Efter en teamspil står det 1-0 til Augsburg. Og den slutter 4-3. 4-3 til Dortmund. Michael Gregoritsch fra Augsburg, han stod bagefter og var fuldstændig færdig ude i mixzone. Og siger, at det her, det var præcis som at tage en rutsjebanetur op og ned, op og ned, op og ned. Og til sidst, så står man, og efter rutsjebaneturen, så har man bare lyst til at kaste op. Og det kan jeg sådan set godt forstå, at han havde. 1-0 til Augsburg efter 22, 1-1 efter 62, 2-1 til Augsburg efter 71, 2-2 og 3-2 efter 80 og 84 minutter, udligning til 3-3 efter 87, og så i hvad? Fjerde overtidsminut. 4-3 direkte på frispark. Og det fører så lige videre til ugens Abba Hallo. Fordi det kan simpelthen ikke blive andre end Paco Alcácer. Som er... Endnu en kongetransfer og lejeaftale fra BVB's side. Han bliver jo lige skiftet ind, og så smider han der tre pinde i kassen. Af de fire der. Selvfølgelig gør han det. Ja. Har du tjekket på? Han har spillet 6 kampe, eller spillet 6 kampe. Nemlig. Han har spillet 81 minutter og scoret 6 kasser. Det er top effektivt. Det er et mål sådan ved 14. minut. Han er ikke startet endnu i startopstillingen. Og han har været med i 3 af kampene. 81 minutter, 6 pinde. Hvad vil jeg have? Han er jo udlejet for Barcelona. Og til sammenligning så har Messi lavet 5 ligamål på 575 minutter. Suarez har lavet 3 mål på 569 minutter. Paco, han sidder og har det helt fint oppe i rorpotten. Han har det skide godt, og rygterne vil jo endda vide, at han har installeret kone og barn ved en lejlighed, eller i en villa, og han er rigtig faktisk begyndt at lære tysk. Wow. Ja. Men det kan jeg da godt se. Altså, du, Mark Bartra,
var jo også en god transfer. Der kom jo så bare det der på tværs med en eksplosion og de traumer, der fulgte med. Så Bartra, han er ikke rigtig sig selv igen. Men de har nogle gode forbindelser ned til Barcelona. Og så lang tid Alcázar han kun skal spille tredje eller fjerde violin på Barcelona, så kan han det lige så godt bare. Det kan han da. Knalde nogle basser ind for Dortmund. Det kan han da. Og så var det jo anden hjemmekamp i træk for Dortmund med 7 kasser. Ja. Og sidste gang klarede de alle sammen selv. Ja. Og det var mod Nürnberg. De var på besøg i Leipzig i weekend. Og det er åbenbart, man skal finde en kamp mod Nürnberg på udebane i øjeblikket, hvis man vil se garn. Fordi Nürnberg, de har nu holdt fast, de siger, i to udekampe, målscorer 0-13. Og det kunne jo sindssygt nok være blevet 7-0 igen, for Leipzig brænder straf. Nej. Når man har tabt den foregående udkamp med 7-0, og så er bagud 4-0 ved pausen, sidder man så ikke og har tyndskid i pausen? Det synes... Træner, der er noget med lysken i dag, træner. Har det ikke min skulder er gået af led. Ja. Ej, for fanden da. En del mere effektivt end Nürnbergs forsvar, det er affyringsrampen i Stuttgart. Og hør lige her i det her klip, hvad en klog mand sagde efter anden runde af den her sæson. Lukas Kogut var vi jo modvilligt nødt til at rose i sidste sæson. Og jeg har det stadigvæk sådan, jeg tror ikke, han sidder i Stuttgart-sæsonen ud. Ja, du var aldrig i tvivl, Per. Ikke det mindste. Aldrig i tvivl. Jeg havde jo grund måske sagt, at han kunne få lov til at blive siddende til jul, men nul raus. Raus efter 7 runder. Og som sagt, Michael Reschke, sportsdirektøren i Stuttgart, som har en Bayern-fortid også, han ved, hvordan man spiller det der spil. Ja, ja. Altså, han har jo altså også måttet tage massiv kritik i tyske medier for simpelthen at lyve dem lige op i krydderen, at han bliver spurgt efter kampen. Er der noget med træner og så videre? Så, nej, overhovedet ikke. Og så har han allerede en afløser et eller andet sted på blokken, har ham på speed dial, og Kokutter ud dagen efter. Og han bliver fyret sådan. Det er jo noget dønscheisse at stå og sige, at nej, der er ikke noget. Ja. Og så fyre ham dagen efter. Så kunne man sgu da have sagt et eller andet. Ja. Han har været så mange år i gamet, han ved sgu da, hvordan han kan... Ja, der findes meget, meget, meget enkelt svar på det der spørgsmål, og det hedder ingen kommentar. Ja. Nu skal Stuttgart i gang med deres, hold fast, 16. træner, siden de blev mester i 2007. Det er en cirkusvejen. Ja. Markus Weinziel, hvad siger vi til ham? Det er jo fint nok. Jeg synes, det er godt at have ham tilbage. Han er underholdende. Han er en underholdende træner. Sindssygt temperamentsfuld fætter. Og han vil også spille fodbold på en anden måde. Kokuts mani, det passede i sidste sæson med, at han kunne hive dem op af en sump, og så havde han lige nogle spillere ombord. Han har en trup, som er langt bedre end bare at skulle spille pindsvinefodbold. Ja. Og Weinziel vil ikke spille pindsvinefodbold. Det gjorde han heller ikke i Augsburg. Nej, det gjorde han bestemt ikke. Så han kan nok løfte, om han er en langtidsholdbar løsning. Det er et meget åbent spørgsmål. Jeg tør ikke, når det handler om en klub som Stuttgart, langtidsholdbar, det kan være 6 måneder, ikke? Ja, det er langtidsholdbart i Stuttgart. Ja. Ja. Og lad os så lige springe videre til vores vante punkt. Mano, mano. Det er straffe i Mainz, som ikke blev dømt. Hvis det ikke er straffe, Per, hvad er så? Og hvis ikke VAR kan skrive ind i sådan en hændelse, hvornår så? Her er så forklaringen, at vores store VAR-hader her, det var udelukkende fordi, at du vil sige et eller andet grimt om VAR i Køln, ikke? Jamen, det er jo vildt. Og Sandro Schwarz, Mainz-træner, han var rasende bagefter. Ja. Og forståeligt nok. Fordi selvfølgelig er der straf. Fordi hvis ikke VAR kan skrive ind der, hvad er så fidusen ved VAR? Ja. Det var jo så vildt. Der er straf. Og dommeren løber bagved. Dommeren har faktisk selv fint udsigt til det der. Og han kan jo se, okay, der er måske noget, der jeg nok lige skal have testet af. Men han var jo ikke i tvivl, selvfølgelig. Nej, han så ikke noget. Og ingen så noget, og der blev ikke dømt straffespark. Vi har jo set langt mindre forseelser, hvor VAR har blandet sig. Ja. Men så kan det være, at det kan være, hvordan der hedder VAR-vagten. Så ikke for første gang. Ikke for første gang, og med statsgaranti ikke for sidste gang i den her sæson. For VAR den kåring. Inden vi lukker hele tiden, skal vi også lige nå at have med, at Henrik Petersen er fyret som træner i Eintracht Braunschweig. Og blev offentliggjort her onsdag formiddag. Og hans erstatning er også allerede fundet. André Schubert. Gladbach-manden. Gamle Gladbach-mand.
Sådan. Så skal det nok blive underholdende. Det skal, det skal nok blive sjovt, men bare det så kan lære at forsvare. Ja. Ej, det sejler i traditionsklubben dernede. Det er ikke så godt. Nej. Men og Braunschweigs foregående træner, Lieberknecht, er nu blevet træner i Duisburg, og åbner sig selvfølgelig med at vinde 2-1 på udebane over FC Köln. Selvfølgelig gør man det. Selvfølgelig gør man det. Altså den der, så er vi i gang, ikke? Den, altså, hvis man synes, at Ester Bundesliga, den er blevet dejligt spændende, så er der i den grad Ramachan i gaden nede i den næstbedste række. Ja, for Søren, der var Magdeburg Dresden i weekenden, hvor Dresden fører 2-1. Har straffespark, brænder straffesparket, og 27 sekunder senere udligner Magdeburg. Og der var en målmand for Union i Berlin, som går med frem i overtidsminut, og selvfølgelig skoer. Ah, det er stærkt. Og det er stærke sager. Apropos score. Ja, kom med. Mario scorede. Mario var i truppen. Mario var på bænken. Mario kom på banen. Har du glemt, at Mario Götze? Sørme så. Mario Götze. Vi skal slutte med et highlight. Og jeg må godt lide, at ja. Og så det sidste highlight, det vil jeg have op i brænden. Kom med det. Claudio Pizarro, 40 år gammel. 40 år gammel. Bliver skiftet ind, og han holder sig godt. Han står meget, meget skarpt den før. Ja, jeg satte også på at se sådan ud i en alder, når jeg når 40. Han bliver skiftet ind i kampen. Johannes Eggestein, ja, bliver også skiftet ind. Ja. Johannes Eggestein er 20 år gammel. Så Pizarro kunne, hvis han nu havde været... Okay, du er der to Eggestein-brødre, de ligner ikke. Så lad den nu lægge hen. Men det kunne godt være Papa Pizarro, det, ja. Det kunne godt være. Hvad sker der? Kontraangreb 10 minutter før tid. Pizarro lægger en følt flødeaflevering til unge Eggestein, som smasker den ind til 2-0. Og Bremen for, hvad var det, 16. og 17. gang er træner Kofeldt nu ubesejret på hjemmebane. Så to generationer spiller ud. To generationer spiller ud, og det æder med godt væk. Det er godt skiftet ind, ikke? Jo, det er det. Ja, Werder Bremen op på en fjerdeplads. Det er jo årtier siden. Det begynder sådan at lugte. De kan lugte Europapokal. Det er gået meget godt siden, de fik Kofeldt ind. Ja. Og ham, han er erstattet. Han er nu træner i Ingolstadt. Og har åbnet med 3 nederlag på 1-2. Og Ingolstadt ligger sidst. Jeg tror ikke, det var et skifte, hvad der Bremen valgte at lave der. Det tror jeg ikke. Men der er også nogle af de der unge trænere, som har det der tilfælde. Altså, du kan bare se en Nagelsmann, en Kofeldt. Ja. En Weinziel for den sags skyld også. Ja. De vil ikke spille pindsvine fodbold. Nej. Vi kan godt, selvfølgelig skal vi have noget defensiv organisation, men vores DNA det er, at vi skal altså underholde i de her fodboldkampe, ikke? Jo. Og det vil Alexander Nuland. Og der har været masser af underholdning i Bundesligaen. Og der bliver masser af underholdning. Og der bliver masser af. Bare ikke den kommende weekend, for der spiller de jo som bekendt landskampe. Tyskland spiller mod Holland, så derfor vil det sige, vi har ikke nogen udsendelse at byde på i næste uge. Nej, fordi vi har ingen ligakamp at tale om. Og fordi godt nok kan vi godt lide tysk fodbold, men hvis vi skal helt ned ind i regionale ligarækkerne, så skal vi eddermame læse op på listen. Det skal vi. Så pause i næste uge. Vi er tilbage om 14 dage, og husk, at i mellemtiden, så kan du finde masser af spilforslag, artikler, videoer på Sportsmagasinet, på Facebook. Det er bare gå ind og lede. Og så ellers, tusind tak, fordi I kiggede med.